de los ingleses. On behalf of the 2,500 volunteers who came from all over the world to fight under the name of the British Battalion, I bring the warmest greetings. And while we're here, we recall the 526 of our comrades who lie now in the soil of Spain. And we recall why we came. We came because we saw the threat of fascism spreading throughout the world. We came in solidarity with the Spanish people, but we were also fighting to defend our own homes against war and defend liberty. Is anyone translating? When we got home to London and Britain, we pledged that we would continue the fight against fascism on a different front and in a different way. And again, in the air raids, in the fronts of Africa, Italy, all over Europe, international brigaders played their part. Overalt, hvor brigadisterne kommer frem i Spanien, bliver de omringet. Ikke af tyske eller italienske lejetropper, men af snurrende tv-kameraer og båndoptagere, ivrige fotografer og MC-journalister. Opmærksomheden omkring den spanske borgerkrig er fortsat stor, og med en mere fredelig i dag end for 60 år siden. Det var det spørgsmålet om interessen for krigen. Den blev også fulgt af interesse af rent militære hensyn, fordi hernede prøvede for eksempel tyskerne deres nye våben, deres nye strategi. Altså lynkrigsstrategien med indsats af tanks og fly og motoriserede tropper. Altså militært set blev det også fulgt med stor interesse. Og der blev sikkert her draget mange erfaringer, som blev brugt i de første år af den anden verdenskrig. Og i den første tid havde vi slet ingenting. Senere kom der jo en ganske stor mængde sovjetiske tanks og fly og motoriserede tropper. Og tyskerne drog for i den erfaring. I modsætning til, hvad de havde ventet, at russerne havde bedre fly, end for de selv havde. At russerne havde bedre tanks, end de selv havde. Og det tog de så til efterretning, da den anden verdenskrig kom, havde de jo ombygget og videreudviklet deres tanks og deres enkeltfly. Прибыл в Испанию в первых числах октября. 1. oktober kom han til Spanien. В составе группы добровольцев, истребителей. Og en gruppe af frivillige jægerpiloter. Старшим группы был назначен Тархов. Впоследствии здесь именовался летчик Антонио. Og han siger, at de første kamp begyndte han hernede på den front, og det sidste kamp udkæmpet op i Katalonien. Прибыв в Аликанте. I starten af borgerkrigen beherskede de tyske bombemaskiner luftrummet over Madrid, indtil de sovjetiske jagerfly og piloter ankom. Over 50 russiske brigadister deltager i rejsen, og Willy spørger den følgende formiddag 3 russiske piloter, hvilke maskiner de fløj. Какой тип самолета у вас был? И-16. И-16. Et eller andet 16, IZ-16 eller sådan noget. Chato. De kaldte Spærne kaldte en Chato, du ved de her små firkante. Spærne kaldte dem altså fluer. De maskiner fluer eller så, det er på grund af deres form. Я летал
И вот, начиная с 5, 6 и 7 ежедневно вылетали по 3-4 вылета на каждый летчик и штурмовали в эти колонны. И вели воздушные бои над Мадридом для того, чтобы перехватить инициативу у немцев, которые pытались бомбить Мадрид и другие колонны республиканской армии. Altså, de kom til Madrid, hvor tyskerne havde absolut luftherredømmet, og den opgave, de havde, var at holde himlen over Madrid fri og fratage tyskerne luftherredømmet i den tid, hvor de kæmpede så hårdt om Madrid. Я начал Отечественную войну на второй день. И, имея опыт боев с немцами, я фактически остался жив в этой войне. Потом на Западном фронте одна моя эскадрилья была только. И я, значит, сохранил большинство летчиков, потому что применял те методы, которые были в Испании, борьба с немцами. Han siger, at han lærte, hvordan han skulle slås med tyskerne og bekæmpe dem, og han føler, at han har hårdt overlevet, at han deltog også i den følgende krig. Det skyldes en hel del af de erfaringer, han har draget sådan rent militært hernede.